Så start med at introducere dig selv. Ja. Jeg hedder Mette Godtje, og så er jeg transplantationskoordinator på Rigshospitalet. Det er sådan en person, som tager sig af at koordinere organdonationer med transplantationer. Så når der er en mulig donor et eller andet sted i landet, så kontakter man mig, og så finder jeg ud af, om det er en donor, der er egnet til at kunne transplantere sine organer. Og når det så er afklaret, så finder jeg så også de mulige modtagere til organerne, og så sørger for at arrangere de forskellige operationer. Så det er sådan en korte historie af, hvad jeg laver. Okay. Hvor mange organdonorer får I årligt i forhold til mange organer, der er brug for? For få, det må man sige. Og det kan man veje op på den måde, at tror jeg, at så længe at man kan registrere, at der er nogen, der dør på venteliste til transplantation, så må det være, fordi der er for få donorer. Hvor lang er den generelle ventetid, hvis du er på ventelisten? Hvor lang er den? Det kommer meget an på, hvad det er for et organ, man venter på. Men kan jo have en gennemsnitlig ventetid måske? Nej, det kan jeg ikke sige. Der er ikke specielt, altså det er alt fra, der er nogen, der har stået på venteliste til at få nyrer og lunger i flere år. Hvorimod så lang tid står man sjældent på til at få et nyt hjerte, og lever, det får man også som regel inden for et år. Som regel inden for et år. Så det er svært at sige generelt, hvor lang tid. Det er vel fordi, at du ikke kan klare dig så længe uden et frisk hjerte, eller hvad? Ja, altså fordi der er ikke så mange på venteliste til hjertetransplantation, ikke også? Så der er få om budet, kan man sige, ikke? Ja. Og på samme måde om leveren, hvorimod der er masser, der står på venteliste til lunger og til nyrer. Hvad kræver det egentlig for, at man kommer på den her venteliste? Ja, det kræver jo for det første, at man er syg i et eller andet organ, og man er så alvorligt syg, at der ikke er andre muligheder end transplantation. Det er værd at huske på. Altså det er en sidste løsning, fordi man prøver alting altid først. Vi er i gang med det interview. Nu tager du dog ordentligt betalt for det. Kan du lige holde den et øjeblik? Ja. Du har fået den, ikke?